Halløjsa, velkommen til en ny. Vi er på Skjoldenæs Fyr, som I kunne se. Jeg har min fluestang med, så lad os komme ned til vandet og se, om vi kan finde en fisk. Vi skal i hvert fald prøve. Nå, men imens vi går ned til vandet, jeg har selvfølgelig det blå lyn med igen. Det var min nye fluestang, som jeg også har vist i en video. Mega lækker, det kører bare. Fluen, jeg skal fiske med i dag, som jeg starter ud med. Hvide sunker med knaldrøde øjne. Det tror jeg på nu her, når det stadigvæk er koldt. Og det stadigvæk er lidt mørkt og kedeligt. Det blæser en pelikan i dag. Men jeg har tænkt mig stadigvæk at lige skal prøve den her fluestang i dag. Da jeg kørte forbi ude på drejet, jamen der vil jeg ikke engang kunne fiske med spændstangen. Der stod bølgerne simpelthen en meter plus. Men nu går jeg ned her. Det der sker, når jeg kommer ned på spidsen her i fyret, det er, at vinden den er den vej. Og vi snakker ret hård vind. Det er lige så det piver i linen her. Der er gang i den. Men det betyder, at jeg har vinden på den rigtige side af linen. Og når jeg så når rundt hjørnen, så ved jeg godt, at så får jeg egentlig vinden lidt på modsatte side. Men så går jeg hen til, hvor jeg ikke vil fiske mere, og så fisker tilbage her igen. Så jeg har egentlig planlagt hjemmefra, at jeg skulle have vinden på den rigtige side, rundt hjørnen, hvis jeg går til højre. Så jeg må lige se, om det er hurtigt fiskbart, og om jeg kan støve en fisk op, så bliver det i hvert fald den første i år. Prøv at se. Stik modvind, og det oser bare fisk her. Jeg kan simpelthen ikke vente med at komme herned. Jeg skal godt nok den anden vej heromme, det er vindsiden. Jeg skal om på den side her, og lige snart jeg når rundt hjørnen derhenne, så bliver der meget mere lag. Men lad os nu komme ned og komme i gang her, hvor der også er lidt gang i den. Jamen, der er lidt udfordringer med at fiske her. Fordi at sidevinden er faktisk så kraftig, at linen vil blive liggende i linekurven. Så udfordringen ligger faktisk i at holde linen i selve linekurven. Men pyt nu med det. Jeg giver det et skud. Jeg har lovet mig selv, at det her fluefiskeri, det skal simpelthen pudses af nu. Også selvom der er en lille smule vind herude og en lille smule udfordringer. Men det skal nok gå. Jeg har også startet det værste sted. Om 50 meter kommer jeg rundt et hjørne, og så går jeg egentlig i, ja, hvad kan man sige, medvind. Og det betyder så, at så er der lidt mere ro på. Men man kan ikke gå forbi de bølger her. Og slet ikke, når jeg har fået den her nye huverline på. Fordi det gør jo faktisk, at den fiser ikke rundt alle mulige steder. Den ligger sig lige, fordi det er synke 1. Så ligger den sig lige under overfladen. Og det gør, at den faktisk slet ikke generer noget. Og jeg kan godt se, at vinden, det er en mega hjælp til at kaste i dag. Fordi at hvis jeg vil, så kan jeg faktisk kaste hele fluelinen ud. Så det er faktisk lige før, jeg kaster længere i det her rå vejr, end på en stille. Fordi jeg har valgt spottet ud fra, at jamen, jeg skal kunne fiske her i dag med fluestangen. Og det kan jeg. Så det er mega fedt. Nu skal jeg bare hen ad stangen, eller have stranden herhen af. Se om jeg ikke kan få støvet en havørred op. Jeg ved godt, det er longshot at få en fisk her, hvor jeg går nu. Men det der er i det her, hvor jeg går nu, det er her, hvor jeg kunne være mega heldig, der traver en rigtig god fisk forbi. Så det skal simpelthen se, om jeg ikke kan få fundet den der gode fisk, der traver forbi. Og nu blæser det igen så meget, at linen ikke gider være i linekurven. Det er da helt utroligt, selvom den ligger nede i bunden af livenkurven. Så vinden, når den kommer fra siden, den går lige ned og tømmer kurven for line. Og så ryger den op, og så er det, den lige klumper lidt, når jeg kaster. Men prøv nu at høre her. Jeg kaster i hvert fald 17-20 meter ud. Og det er rigeligt her. Det er rigeligt her. Hvis fisken går forbi her, så er det helt ind under land, hvor jeg nærmest går. Så det skal man ikke være bange for. Bum. Se, der røg hele linen nærmest ud, og backingen er lige inde bagved. Så det kan sagtens lade sig gøre. Og jeg ved, der er mega dybt herude, så det er egentlig bare at lade det dale.
Det er jo en sunkerflue, jeg er på, med sådan en kaninryg. Og synke et lige, fluorcarbon. Så det bliver under overfladen, som man nok kan se derude. Det synker fint under, så linen bliver slet ikke forstyrret i bølgerne. Det er faktisk kun lige den 5-10 cm, jeg har fra stangspidsen og ned til vandet, som vinden lige kan tage. Resten, det ligger rigtig, rigtig fint. Det er... Der er jeg faktisk positivt overrasket, det må jeg sige. Nå, fik vi det skidt med. Det går nok. Nå, jeg kom rundt i hjørnet. Og jeg vil egentlig være gået noget længere om at skifte flue. Men der stod to knægte med deres spændstænger. Det skal de dog til. De er åbenbart kommet lige kvarter før mig. Og har egentlig taget hele vejen rundt, som jeg er ved at fiske tilbage af nu. Og lige har hverken hørt, at der er set fisk. Men det er typisk i Skjoldenæs. Enten så er der bare absolut ingenting. Og ellers, jamen, kan man være heldig at få en god fisk eller løbe ind i en god stime. Det er slet ikke sådan, at det er et dårligt fiskespot overhovedet. Men det er et specielt sted, synes jeg. Kastene, jamen de går bedre og bedre. Og når det går skidt, så laver jeg en 5-6 skidtekast ad gangen. Og så er det lige at stoppe op, trækker hver 10 minutter, og så tager jeg en ny kast, og så kører det fint igen. Det er simpelthen, når man bliver for ivrig, og når man sådan bliver for... Ja, man vil bare køre på, og man vil bare en masse ting. Og lige øjeblikket, der skal jeg huske mig selv på, at jeg skal ikke fiske hurtigere, end jeg kan følge med her med fluestangen, og få nogle fornuftige kast. Fordi det der med at bare pløje derudad, det er rigtig fint en gang imellem. Og det skal man også en gang imellem. Men lige nu, der gælder mit fluefiskeri om at få gang i det. Og simpelthen komme ud og få dækket noget vand af. Og det gør jeg ved at tage de her stille og rolige kast. Finde nogle kystområder, hvor jeg ved, at badekarrene er ikke længere, end jeg kan kaste over dem. Nu startede jeg, mens det var sådan lidt tusmørkt herude. Så jeg har jo selvfølgelig ikke fået sat polfilteret på mit kamera. Men I burde nok kunne se, at der ikke er mere end... det gik jo helt galt. I burde nok kunne se, at der ikke er mere end 10-15 meter ude på den anden side af badekar. Lige med, at jeg overhovedet ikke behov for at kaste længere. Og så er det min line, den laver de her igen. Og det er også, selvom jeg har prøvet at rulle så meget line i, ind at den knalder det hele ud. Den gør det en gang imellem. Og... så er der lige en 5-6 kast, der driller mig. Og så kan jeg simpelthen køre 25-30 kast, hvor det simpelthen bare kører som fod i hose. Det er noget underligt noget. Men jeg har været på flere fisketure med folk, der fisker fluer. Jeg har snakket nu med gud ved hvor mange. Altså, der er ikke nogen fluefisker, der kan sige sig fri for, at deres line den lige laver kluder en gang imellem. Det er jo en line, man lægger ned i en kurv. Og uanset hvilken fluekurve man har, eller linekurve man har, altså, der er bare gange, hvor ens line den bliver lagt sådan lidt uheldigt ned i kejlerne. Sådan er det. Se, nu gør den det igen. Og det er simpelthen indtil jeg får det her snot ud. Det er sådan lidt, det er lidt tricky. Men nu prøver jeg lige at smide det i vandet. Det hjælper nogle gange. Lige lave en hurtig indtrækning, og så bare smide det ned i vandet, og så lige få den strukken ud igen. Det har jeg faktisk haft held med nogle gange nu. Bum, se, så kører den lige ujul. Knaldsagen lige der. Og der smed den simpelthen lige hurtigt strippet den ned i vandet, i stedet for i linkurven. Og jeg tror nogle gange, at den lige skal have en udsnoning eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får snot. Altså det er som om, den laver snoninger om sig selv eller et eller andet. Altså inderkernen i fluelinen. Og jeg ved ikke, om det er, når den er lagt x antal gange i kurven, og man har strippet den ind og haft den på hjulet. Der sker selvfølgelig noget friktion, der sker noget modstand der, men pyt nu med det. Det fungerer. Jeg gør lige det der med at lægge det i vandet den enkelte gang. Så er lykken faktisk nået igen til nogle kast. Og ellers, så kører det faktisk udmærket her med fluestangen her.
Det er faktisk til at have med at gøre. Jeg har haft en 3-4 ture nu, og jeg bliver mere og mere vant til den, eller hvad skal man sige. Nu tør jeg tage ud med den her, hvor det blæser, fordi det er jo det der med at få den taget afsted. Så min fisketur i dag, den er simpelthen blevet planlagt til, at første spot, der har jeg simpelthen været inde på Windy, vindappen, og zoomet ind og se, hvor kan jeg tage hen og starte min dag med minimum 2 timers fiskeri og have vinden ind på venstre skulder, sådan så jeg kan stå og kaste uden og skal døje med det ene og det andet og det tredje, fordi det magter jeg ikke. Fordi skal du først ud og starte din dag med fluestangen, ud og starte med udfordringer med vinden på den forkerte skulder, modvind, så det driller og alt det her, det tror jeg simpelthen er en dårlig idé, når man skal i gang. Så det, jeg har fundet ud af, det er simpelthen, og nu er jeg jo på Ærø, og det er en relativt lille ø, så ind på Windy-appen, find ud af, hvor kan jeg stå og kaste med vinden skråt ind bagfra på min venstre skulder. Og det fandt jeg så ud af, at jeg kunne herude ved Skjoldenæs Fyr. Fint, tænker jeg. Jeg kører ud den anden ende af øen, starter min fisketur, og så starter jeg simpelthen herude på den måde her. Og så kan det godt være, at jeg lige skal have en tur ned på sydkysten i morgen, eller på et andet tidspunkt, hvor jeg skal ned og stå i 10 meter lige i madkassen, 1 meter bølger, og så stå og fiske med en 22, 24, 26 grams, og se, om man kunne finde overspringeren. De dage skal der også være, så derfor kombinationen af fluen her og spinden, det bliver simpelthen... Det bliver simpelthen midt i det alt nu. Det kan jeg mærke. Og det er simpelthen... man er simpelthen glad, når man står her med sin fluestang og fisker. Og det er også lidt mig, fordi man... Jeg elsker jo at binde de famøse fluer her. Og det gør jo så, at når jeg elsker at binde fluerne, jamen så vil man også gerne ud og fiske med det, man har kreeret. Og det sjove er jo at sætte hjemme i fluestængen om aftenen. Sætte og binde en flue, uanset om det er et mønster, man finder på nettet og kopierer for nogle andre, eller det er et eller andet, man selv sætter og opfinder. Jamen, man kan jo sagtens fange fisk på det, bare man holder sig til nogle gængse regler. Man kan jo sagtens lave en baitfish, ala det, man lige synes, eller de materialer, man lige har. Det skal man jo slet ikke være bange for. Men altså, det er simpelthen nummer et, det her med at komme ud og få fisket med sit eget avn og fisk med sin fluestang her. Det kan jeg sgu godt lide. Og jeg skal simpelthen bare starte dagen med det, så man simpelthen godt kan tage, jamen første spot kan sagtens være en nultur, anden spot kan sagtens være en nultur, og så stille og roligt køre ned ad øen, og når man så når nedad, hvor man tænker, ah, skulle man lige om at tage noget modvind heromme, jamen så er der jo ikke noget galt lige, man tager sin spindestang. Så der gik det fint. Så det er min strategi. Så Skjoldenæs Fyr, vinden ind på venstre skulder, enten skråt bagfra, eller direkte ind for siden. Det bestemmer jo bare vinklen, man skal fiske i. Og så ellers bare ud og få kørt igennem her. Så blev fugen skiftet. Jeg har lige sat en helt lille pink reje på. Den hvide baitfish, sunker. Jamen ikke, der var noget galt med den. Men man kan jo ikke komme helt tilbage til udgangspunktet, uden at have skiftet sin flue. Man bliver jo nødt til at prøve lidt andet. Og fluen, jeg har sat på nu, jamen det er simpelthen sådan en lille hissig orange, eller ikke orange, pink pattegris-agtig. Det er ikke pattegris, det er en fattiggris, fordi jeg køber ikke spænakker til en formue. Sådan en fin lille en. Og den ser jo mega fin ud her våd, så hvis I er interesseret, så vil jeg gerne lave en bindevideo og sådan en her. Det er helt standard materialer, ikke noget fancy-pansy, men... sådan lidt orange salmon shell, og så pink følehorn og det. Den er lækker, så det kan være, der kommer en bindevideo af den lige pludselig. Det kunne jeg godt forestille mig, der gjorde her i løbet af vinteren. Men jeg får fisket videre herhenad. Jeg mangler jo stadigvæk lige at få en fin lille fisk. Det er der stadigvæk chancer for. Jeg går her på slutningen af badekarret, som stille og roligt bare går om til det der dybere, som der typisk er ude på spidsen ved sådan et fyr, hvor man ligesom går i dybt.
rullesten, dybt hav, altså det går bare dybt lige pludselig. Så mit badekarfiskeri, det går stille og roligt over i det her meget, meget dybere kyst. Og så må vi se, om det kan bære en fisk eller ej her på kanten. Jeg synes i hvert fald lige, at vi prøver at skifte fluen, bare for lige at gøre noget anderledes. Og det skal man huske at gøre en gang imellem. Så skal man lige gøre noget, der er en lille smule anderledes, end man plejer. Nu kan jeg mærke, at jeg kommer rundt i hjørnet, så kommer vinden lige fra en anden retning. Så nu skal jeg til at gå og kaste på en anden måde. Hvad var det, der hævede min flue der? Der var der lige, min line blev lige strukket ud. Øv. Det var da mærkeligt. Det var mærkeligt. Var der virkelig fisk derude inden? Min line blev i hvert fald lige strukket ud, hvor jeg stod og fimsede med det og snakkede med jer. Nå, men lad os da se om vi kan være heldige, at der går en lille fisk herude. Det måtte der gerne. Det skal vi jo ikke brokke os over, hvis der gør. Godt nok også strøm og vind her nu. Det kan være, det bare var det, der tog fat. Men jeg har skiftet til en lille pink reje. Så må vi se, om det gør forskellen. Fordi jeg kommer over i grumset vand nu, hvor der ligesom er smæk på vandet, der kommer rundt i hjørnen. Så lad os se, om det ikke kan gøre forskellen. Normalt har jeg aldrig noget imod marsvin. Men nu kan jeg se, at jeg har lige fået fjende nummer 1 her. Nu er hovedet væk. Men der var en sæl lige ude foran mig. For hulen da. Jeg har intet imod marsvin. Marsvin plejer faktisk mange gange at være en kæmpe, kæmpe fordel her. Fordi når marsvinen er her, så er det fordi, der også er havørreder mange gange. Men jeg så altså lige hovedet af en sæl. Så så er det godt nok svært. Men hvor lang tid kan sådan en være under vand? Nu har jeg lige set den dyk, ligesom jeg tændte kameraet, fordi jeg stod bare hovedet stik op derude. Men nu er den væk. Nå, den dykker nok rundt hernede, fordi at den tror jo det, jeg fisker efter. Det er det, den skal spise. Bøv. Jeg magter simpelthen ikke sæler. Som sagt, marsvin har jeg fisket masser af steder, hvor der er marsvin, og det har jeg simpelthen ikke noget imod. Det passer fint nok med kysten og det, der sker. Det er marsvin er selvfølgelig også jagen efter havørreder, men jeg synes ikke, de skræmmer på samme måde. Jeg har masser af gange set marsvin komme klusende forbi på kysten, og både før og efter har jeg fået fisk. Men de her sæler, der har jeg aldrig fået fisk, når jeg har set sæler. Det må jeg bare kende. Hornfisk om sommeren selvfølgelig, men de der hornfisk, de er jo for pokker overalt. Men havørreder, dem har jeg altså aldrig fået, når jeg har set sæler. Men Nå, jeg kan da håbe, den er smuttet videre, fordi jeg kan ikke se den nu. Og før der var hovedet, der er fint op ad vandet, nu kan jeg endte se. Nå, den er nok smuttet videre. Sidste stryge på spidsen. Jeg er gået op i vindsiden igen, og har den sådan skråt ind i ryggen. Så det er helt perfekt, når jeg kaster. Og der er gang i bølgerne igen. Ikke hvor de spidser her, men der er mega gang i det, og det blæser mega meget. I kan nok ikke høre det, men der er altså bare pivstorm herude nu. Og det er lige som man fryser på ører og det hele. Men jeg synes lige, at vandet det steg tiden jeg kom. Og det blev en lille smule mere grumset. Og jeg synes bare, det ligner et eller andet, der skal kunne holde en fisk her. Så nu har jeg fået sat den der lidt pinke reje på. Og så synes jeg bare, at den lige skal have stryget herude på spidsen i det her mere guskende vand. I stedet for om på det flade. Så her der fisker jeg ud over noget dybere vand. Det er mega grumset. Det er store sten, altså det er sådan en knytnævestørrelsesten, jeg går i, og så ligger der store sten ude i vandet. Så det er simpelthen sådan et sted, der på gode dage holder god fisk. Altså det er helt sikkert og vist. Det skal i hvert fald lige have et skud. Jeg kunne simpelthen ikke gå op i bilen nu her, uden lige at give det en tur til. Det måtte jeg simpelthen bare få gjort. Og igen.
Jeg må sgu tage hatten af for den her line her. Det kan godt være, at den koster så jorden ryster. Men den er godt nok fin i det her, fordi den slet ikke er op og rydde rundt i bølgerne. Den går godt. Det kan godt være, at der er andre liner, der er lige så gode. Men jeg har i hvert fald selv døjet før med sådan nogle ting. Og det gør jeg slet ikke med den line her. Den føler jeg mig godt nok glad ved. Der er ét minus ved linen, hvis jeg skal komme med et minus. Det er, at den mangler afmærkning af, hvor jeg skal skyde linen. For eksempel Volantis-linen, den har det der orange punkt, hvor man ligesom indikerer, jamen her, der er stangen loaded perfekt med de gram, som linen vejer. Den her line, den er så stealth, at den er sådan sand basefarvet her i skydelinen, og så er den helt fin babylyseblå ude i hovedet. Og det gør bare overgangen, den kan være svær at se. Det jeg egentlig plejer sådan at indikere det efter, det er tykkelsen. Når jeg kan mærke, at nu er det tyndere, nu er det den tynde linje, jeg har i hånden, jamen så skyder jeg, og det fungerer egentlig meget godt. Men når man sådan står og kaster her og kigger op i stangeøjet, der mangler jeg ligesom på Volantisen, hvor man havde det der orange felt. Men ikke at det ikke fungerer. Det er fint nok, som det kører. Men skulle man komme med en ting, så var det lige at have de her 10 cm med orange eller en anden farve opmærkning, som kan ses. Jeg ved ikke, om man har valgt at lade være, fordi man mener måske, den der lille stykke orange på Volantisen, det kan genere fiskene. Det ved jeg sgu ikke. Men det er det eneste dårlige, jeg kan komme på den line her. Det er, at man ligesom, når man står og lader stangen, at man ligesom mangler, hvor er det? Hvornår er det, man ligesom skal sende linen afsted? Som I kan se her, den går fra lyseblå til sandfarvet. Der mangler ligesom i min verden en afmærkning, og det er jo ikke fordi den mangler. Det er jo bare fordi, det har jeg været vant til på Volantis-linen, og det er jo ikke, det er jo to forskellige liner. Så det skal jeg jo selvfølgelig bare lade være med at sammenligne på den måde. Nå, fluekæppen blev sat på bilen. Jeg er stadigvæk ude ved Skjoldenæs Fyr. Og ja, det blev desværre ikke til fisk. Hverken med pink reje eller hvide sunker. Nå, men det jeg snakkede om med appen med vindretning, jamen det var jo, jeg bruger den her app, der hedder Windy. Windy, det er sådan set en app, som har vindretninger. Og så kan man jo bare zoome ind. Nu er jeg jo på Ærø, som ligger lige her, men det er jo ligegyldigt, hvor I hen i Danmark. Så har man vindretningen. Og det, som jeg snakkede om tidligere i videoen, da jeg var taget ud for at fluefiske herude ved Skjoldenæs Fyr, det er jo høve på spidsen. Og som I nok kan se, hvis solen ikke går for meget i... skal I se, hvor pokker der en sol henne? Der. Hvis solen ikke går for meget i skærmen, jamen så kan I se vindretningen. Det er den vej. Og derfor startede jeg med at fiske her og fiske den vej rundt. Det vil sige, at jeg havde vinden ind på min venstre skulder. Den app, den bruger jeg hver eneste gang, jeg skal ud og fiske, for at se, hvad vindretningen er. Så som I nok kan se, sydkysten, den er nok rimelig lukket af, på grund af, ja, der blæser det bare ind. Det kunne være, at man lige skulle ned og se her i hjørnet, om det kan lade sig gøre, for der er jo faktisk, en lille smule læ hernede ved Sankt Albert. Så det kunne være, at jeg skulle køre det ned og kigge. Eller også er det Borgnæs. Det finder jeg lige ud af. Men den app her bruger jeg altid til det. En app, jeg overbruger, jamen det er jo Fishing Danmark. Der har man jo altid sin fiskespot. Jeg står herude på Skjoldenæs Fyr. Og der er det gode. Vindretningen 6 meter i sekundet. Det lyder godt nok af let, men fair nok. Og man kan læse alt om selve spottet. En af tingene, jeg godt kan lide, jamen det er, at man kan se den aktuelle vandstand. Og som I kan se, den er plus 17 cm her på... det er så søndag. Så skal vi lige hen, hvor vi er. Det er her, vi er nu. Lørdag kl. 12. Som I kan se, 25 over. Så al information her. Men det er appsen, jeg bruger.
Nu vil jeg simpelthen lige nyde en kop kaffe her ved golfbanen. Og så skal jeg simpelthen videre på en anden tur. Men hvis vi ikke ses i den næste, så knæk og bræk. Husk nu lige at gå ind og abonnere. Husk at gå ind og like videoen. Og ellers, jamen, så ses vi i den næste fisketur. Kan I hygge jer?